Så blev det onsdag, og vi sidder nu her i Skalborg i Aalborg ved Jeppes forældre. Her i aften der skal vi holde til mar i Aalborg, og det bliver super spændende. Vi starter faktisk med at kunne have 5 tilmeldte. Men så inden for den sidste halvanden uge, der har vi så skabt de sidste, jeg tror vi er på 28 personer nu her. Så det bliver en fantastisk aften, så følg med. Og så hvad er det til sidste? Jamen, vi kan løse nogle problemer. Hvad? Vi kan løse nogle problemer. Hvem skal heller ikke med? Du vil ikke have egen, der er med. Jo, den tager med. Og så Heller ikke den der. Ja. Ej, vi kan ikke løse os. Jeg er sindssygt, den skal du ikke. Gør bare én gang. Ja, præcis. Der er behov for, at folk kender dem selv. Og det er den bedste gave, du kan give dig selv, det er at kende dig selv. Hvis du gør det, så kan du opnå de rigtige ting, du vil i livet. Og så spilder du ikke så meget tid på alt andet, på de forkerte mennesker osv. Jeg tror, hvis du i en tidligst alder som muligt genkender dine gaver, dine styrker og dine svagheder, så kan du hurtigt navigere der, hvor du er hen i dit liv. Jeg tror, den bedste gave er, at du er dig selv hele vejen igennem i dit liv. Og jo tidligt tillader du gør det, jo bedre er det for dig selv. Jeg er her i aften for at finde ud af, hvor langt jeg vil gå for succes. Jeg ved, at de fleste folk, de har faktisk mål. Det er ikke sikkert tydeligt formuleret, men det er ikke sikkert skrevet på et målkort. Men de fleste folk, de har en idé om, hvad det gør for at tænke sig hen. Så problemet ligger ikke så meget i, hvor vi går hen. Problemet ligger lidt besømmeligt i, hvor vi mennesker er. Og når vi taler om, hvor vi er, så er vi nødt til at introducere for et ord, som vi kalder for paradigmer. Lad os bruge vores fantasi. Bare tage små børn. Igen, de forestiller sig alt muligt. Min mor har dagplejen, hvor jeg bliver for. Og jeg elsker bare det eksempel, fordi der er en fredag, hvor jeg er hjemme på det andet, der hedder en lejehag. Og jeg er hjemme lidt til. Og husk, på det tidspunkt, der havde min knægt, der hedder Ludvig, eller min mor havde. Og på et tidspunkt, der kommer Ludvigs mor også bare og siger, Ludvig, du skal med hjem. Hvor til Ludvig? Eller hvor til Ludvig? Så siger jeg er ikke Ludvig, jeg er Spider-Man. Så det er også bare det med, at de kan nærmest forestille sig alle mulige ting. Men stille og roligt, så vokser de op. Så måske i uddannelsessystemet. Så måske i dagprogrammer, og stille og roligt kommer lærerne til at følge med, hvad der sker på tavlen. Så stille og roligt, så lægger vi låg på det, vi alle sammen har. Bare udvikler. Inger Søgaard har holdt et rigtig, rigtig spændende oplæg, som gav mig en rigtig god indsigt i, hvad jeg selv mangler, og hvad jeg kan få. Jeg synes, det var inspirerende. Det var den opløftende, det her med only the sky is the limit. Jamen, jeg kom jo for at blive lidt klogere på det der med at sætte mål, og nu har jeg sat det, og nu putter jeg det i lommen, og så bevarer jeg det, og så går jeg rundt med det, og så lykkes det. Foredraget i dag har været fremragende. Det, jeg har fået ud af det, er, at bevidstheden er altafgørende for ens succes. Det var en virkelig fornøjelse at være til det her event. Jeg lærte rigtig meget. Det var mere det der med, at vi ved allerede det, som man ofte læser om. Det kommer hele tiden, det er gentagelser. Men sandheden er, at man skal jo handle på det her, og så komme ud af det her, og så skal man bare lave eksplicite planer for det her, så man kan udføre det i praksis. Det er det, der er det allervigtigste, at udføre det i praksis.